Au. Loren nennt sich gestern. Na, jeg kan simpelthen ikke holde masken, mand. Hold nu kæft med at holde imod. Nej, jeg kan simpelthen ikke holde masken, altså. Så er vi klar. Ja! Kom, Niels. Hej, og velkommen til den her video. I dag er det blevet tid til endnu en Fruit Ninja Challenge, og jeg har fået mit eget svær. Ja. Da jeg blev 4 Danis Akondo, og det her det er lige så skarpt som et rigtigt samurai-svær skal være. Jeg har Samson som assistent bag ved kameraet. Jeg tænker ikke, vi skal tøve for meget. Lad os bare komme i gang. Første runde. Round 1. Begin. Okay, let's go. Oh shit. Oh, det er sygt der. Nej, det kan jeg slet ikke ramme, mand. Oh, let's go. Oh, let's go. Oh. Wow. Yeah. Oh. Ej, jeg skal ramme mit jordbær. Oh. Oj, jeg ramte det. Oh. Oj. Oj, jeg er blevet bare bedre. De andre gange. Oj. Oj. Svær. Vi har lavet første optælling, og jeg ramte 22 frugter. Round 2. Begynd. Oj. Oj. What the shit? Jeg er vanvittig. Du ramte lige i ansigtet. Okay. Det føles. Luksus. Har du haft en citrus herovre? Ja, hvor er det hårdt. Anden runde, jeg ramte 27 frugter. Nu er det tredje runde med frugt og svær, og så fjerde runden er kun med spark. Round 3. Nej. Wow. Let's go. Jeg er for vild. Til. Nej. Boy. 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 Jeg kan ikke se dem. Du ramte den der ananas godt. Det var tredje runde. Jeg ramte 29 frugter. Nu er det tid til kicking the balls. Round 4. Nej. Wow! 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 Oh! Yes! Come on! Oi! Oh!
2. Lorte ninja kaster. Jeg har fået et endeligt svar. Jeg ramte 23 med spark. Lad mig få min vurdering på, hvordan jeg har klaret det. Fra en skala fra 1 til 10. 8,5. Yes! Lige før at folk tror, at det er totalt mad og frugtspil det her, så er over halvdelen af alle de her frugter, dem har jeg fået fra Fakta, fordi de alligevel skulle smides ud. Så stor tak til Fakta for Slice and Dice. Okay. Det var alt for den her Fruit Ninja video. Jeg har vel lavet den i lang tid. Sidst jeg lavede den, havde jeg cirka rundet 2.000 subscribers. Så det er rigtig lang tid siden. Men jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, må I meget gerne smide et like. Og hvis I vil følge med ind på Instagram, så kan I følge lige her. Og ellers så kan I subscribe, hvis I vil se mere. Så ses vi bare i min næste video. Tak fordi I så med. Hej hej. Det er så ulempen ved en Fruit Ninja Challenge. Det er alt det her, det skal samles op bagefter.